mellem det Kaspiske Hav og den Persiske Golf. Mellem det Kaspiske Hav og den Persiske Golf ligger landet Iran. Vi er her 2.000 meter over havet. Foran os har vi toppen af Irans højeste bjerg, Demavend. Bjerge og dale, ja. Her i dette land mødes modsætningerne. Ørken og frodighed, evig sne og evig sol. Der er ikke mange mennesker i disse egne. Man ser næsten kun byer, vilde og tamede. Det er dem, der hersker her. Men her møder vi mennesker. Sådan som vi ser dem her, har de levet i hundreder af år. Mange af landsbyerne ser i dag ud som på kong Xerxes tid. Man følger de samme karavaneveje. Iran er et af verdens ældste kulturlande. Engang hed det Persien, og ruiner af det gamle hovedstad Persepolis fortæller om en svunden storhed. Om en kultur, som er 50.000 år gammel. Tusind år. Vi gør nu et spring Fra Persepolis til vores tid. fra det gamle Persien Til det moderne Iran. maskinernes Iran, Som skabtes af Reza Shah. Reza Shah kom til magten i 1926 efter persisk tidsregning 1305.
Han overtog dengang et forfaldent land. Nu hersker han over en moderne stat, hvis magtmidler er et af de ydre tegn på forvandlingen. Også Sjællands ældste søn, kronprinsen, overværer den store militærparade, hvor alle våbenarter er repræsenteret. Om et øjeblik kommer flyverne. Her kommer den, Irans moderne luftflåde. Som i Nürnberg og Moskva, så er der også på sletten ved Teheran tanks. Men tanks er ikke det eneste og ikke det største udtryk for shahens indsats. Traktoren betyder mere i et land, hvor jorden indtil den dag i dag er blevet pløjet med træplov. Han høster ris. Men metoderne er så gammeldags, at det koster så meget arbejde, at vi dårligt kan forestille os det her i Europa. De bruger stadigvæk sal til at høste. Se her, det er jo som i det gamle testamente. Og her bliver risen afskallet. Et langsomt arbejde. Frem og tilbage. Dagen igennem. Dag efter dag i brændende sol. Alt det er rester fra gamle dage. Men nu er de gamle arbejdstraditioner ved at blive afløst af den nye tids teknik. Vi befinder os i en cementfabrik, som dækker halvdelen af Irans cementforbrug. Fabrikken er bygget af danske, ligesom siloen her. Den kan rumme 65.000 tons korn. Siloer og moskéer. Iran og Persien. Shahen gennemfører moderne reformer, men samtidig arbejder han på at bevare den persiske kulturs traditioner. Og først og fremmest det gamle kunsthåndværk. Hele verden kender det. Og vi kender også Isfahan, Aladdins by. I den er bogstaveligt talt hele det persiske kunsthåndværk samlet. Her ser vi dem udføre sølvarbejde. Efter mønstret først er tegnet, hamres det ud. Sådan en vase koster en 200-300 kroner. Mere er det ikke. Træskærer arbejde.
Det er mosaikarbejde med små stumper af træ og metal. Og her ser vi miniatyrmaleri. Yndlingsfarverne er rødt og blåt. Men luften males for eksempel med guld, og skyformationerne viser påvirkning fra kinesisk kunst. Motiverne til disse miniatyrmalerier er i regel meget gamle, hentet fra sagn og persisk historie, først og fremmest fra Safavidetiden i det 17. århundrede. Miniatyrernes motiver og stil prægede bøgerne, så længe man litograferede dem. Først fra 1917 har man trykt bøgerne med løse typer, ligesom hos os. Her tegnes et mønster til at væve tæpper efter. Tæppevævningen er sikkert det persiske håndværk, der er mest berømt. Der bruges stadigvæk den ældgamle teknik. Det er drengene, der besørger selve vævningen. De synger Abbas-sange imens. Nu kommer den lille røde tråd, og så skal vi have den gule tråd, og så videre. Den gamle mand dirigerer arbejdet efter mønstertegningen. Og pigerne piller de forskellige farver tråd ud og rækker dem op til drengene. Her ser vi, hvordan de spinder tråden til tæpperne. Stadigvæk de gamle metoder. Silken. Den bruges til at lave de smukke brokadestoffer. Vi har nogle af dem på Rosenborg. Gamle, kostbare sager. Lige så efterspurgt er persisk kaviar. Men vi får den under etiketten russisk. Verden vil bedrages. Og mens fiskeren sliber sin krog ved det Kaspiske hav, sysler gourmanden med en helt anden slags værktøj i de europæiske restauranter. Tjener. Få nu fat på den, tjener. Tjener! Tror du, de skal ud og fange støren først? Tjener! Du skal ikke ryge, darling. Nu kommer vores kaviar. Nå, der er den. Hvor ser den lækker ud? Du er det vel ægte russisk kaviar? Absolut, herr. Ægte russisk kaviar. Olie. Et farligt ord. Et ord, som har været brandpunktet i store politiske stridigheder. Olien er en af de største rigdomskilder i Iran. Englænderne har koncession for at udnytte den, og hvert år kommer der 12 millioner tons olie fra de store oliefelter og raffinaderier. Her brændes billigassen. Hovedstaden Teheran. Centrum for reformarbejdet i det moderne Iran. Gammelt og nyt mødes her i Teheran. Moskéer og moderne regeringsbygninger.
drosjer og biler. For at kunne skabe et nyt rige, må man skabe nye mennesker. Derfor lægger shahen ganske særlig vægt på ungdommens opdragelse til moderne mennesker. Overalt i Iran er der oprettet skoler. Og hvad lærer man så i iranske skoler? Geografi, historie, sprog, regning, skrivning. I det hele taget det samme som hos os. Men hovedfaget er naturligvis persisk. Skolerne er udstyret med alle moderne hjælpemidler. Her lærer for eksempel en skolepige at se i mikroskop. Her er et af de mange offentlige biblioteker. Og i Teheran er der ligesom hos os oprettet et statens musikkonservatorium. Men ude i gården øver man sig på gamle persiske instrumenter. En anden musik, en anden tidsalder. Vi står nu på stadion i Teheran. Tusinder af spejdere er samlet til parade. Shahen lægger lige så stor vægt på ungdommens fysiske træning som på dens opdragelse i øvrigt. Næsten alle unge er medlemmer af en sportsorganisation. De unge er her både som tilskuere og som aktive deltagere. Disse unge er Irans fremtid. De er Shahens bedste forbundsfæller i kampen for det nye Persien. En opgave var større end alle andre. At bygge landet en jernbane. Fra nord til syd. En strækning på 1400 kilometer. Fra det Kaspiske hav skal tog kunne køre gennem floddale i nord, over Elbrusbjergenes højder, gennem ørkenen til Teheran, sydpå til den hellige by Qum. Gennem Luristans bjerge til den Persiske Golf. I 1933 var 2 stykker af banen bygget færdig. Efter at forsøgene på at bygge resten, ca. 1100 kilometer, var slået fejl for flere store ingeniørkoncerner, overdrog Reza Shah opgaven til det dansk-svenske konsortium Kampsax. På den betingelse, at banen skulle være færdig i løbet af 6 år.
Kamsaks havde netop fuldført bygningen af 1000 kilometer bane i Tyrkiet. Mange af medarbejderne var spredt over kloden. Det gjaldt om at samle dem igen til løsningen af den nye opgave. Banen skal bygges på 6 år og helst hurtigere. Kampsax kalder. Banen skal bygges på 6 år. Kamsaks har hovedkontor i Teheran. Herfra planlægges og organiseres bygningen af den transiranske jernbane. I 1933 arbejdet begynder. Det forberedende arbejde blev gjort af Atmåløksbrigaden. Det er den, der udstikker banens linjeføring. Det bjerg er i vejen. Det er noget andet end at bygge jernbane hjemme i Danmark. Ingen veje, ingen muligheder for at udnytte moderne transportmidler. Vi har alle sammen lært det i en gymnastiksal. Men her er det alvor. grader i skyggen. En hudebåd består af oppustede gedeskin. Den kan bære.
og så hjem til lejren igen. Persisk omelet. Små kødstumper pakket ind i brød. Brødet, det er de store pandekager der. Den ret hedder vist nok kebab, og det smager storartet. Banen skal bygges på 6 år. Mange steder måtte man bruge 2 år, bare for at bygge de tjenesteveje, der var nødvendige for, at arbejdet kunne gennemføres. 300 kilometer tjenestevej. Sprængt ind i klippen. Det skal der nerver til. Der måtte bygges særlige broer til tjenestevejene, og der måtte sprænges tunneler. Alt sammen udelukkende som forberedelse til selve arbejdet. I 1935 Sprængninger. Først bores dybe huller i klippen. Så anbringes dynamitten. Lunden tændes. Om et øjeblik kommer der en serie af sprængninger. Det er yderst farligt at være for nær sprængstedet. 4 millioner kilo dynamit til banens bygning. Millioner kubikmeter klippe. Banen skal bygges på 6 år. Der er 3 tilbage. Tunnelboring. Og kompressorer fører trykluften ind til borerne. ...250 tunneler. Overbygning. 0,5 million tons cement. ...2 millioner kubikmeter murværk. ...250 broer. ...250
550-20. (1937). 55-20.000 arbejdere. Sidste stadium i banens bygning, skinnelægningen. I havnene løses sveller og skinner, og nu bliver de transporteret til arbejdsstedet af den færdige skinnevej. 1,5 million sveller. 100.000 tons skinner. Så er vi der. (55.000 arbejdere). 600 millioner arbejdstimer. Der lægges 1.500 meter spor om dagen. Da banen bygges fra 2 sider samtidig, bliver resultatet 3.000 meter per dag. Boltene anbringes. Skinnerne skrues sammen og skrues fast til svellerne. (1938). Banen er færdig. 8 måneder før den aftalte tid. Vi overværer i øjeblikket den festlige indvielse af den transiranske jernbane. Ministrene ankommer og hilser på de danske ingeniører. Det er ingeniør Saxil. Og det er ingeniør Kaiser. I dette øjeblik kører Scherns tog ind på den lille station midt mellem Teheran og den Persiske Golf, hvor skinnerne fra nord og syd mødes. Hans kejserlige majestæt Reza Shah. Schernen skruer den gyldne bold i og forbinder dermed nord og syd. Nu klipper Schernen det trefarvede bånd over og åbner dermed banen. Efter fest kommer hverdag. Banen er klar. Tog kan køre fra det Kaspiske hav over klipper gennem ørkenen til den Persiske Golf. Klokken er 7 morgen. Vi befinder os ved den nordlige endestation, og rejsen gennem landet kan begynde.
Turen begynder i Tåge, der ligger op til en dis over lavlandet ved det Kaspiske Hav. Fra kyst til kyst. Fra det Kaspiske Hav til den Persiske Golf. Fra kysten i nord til kysten i syd. 1400 kilometer. Den første tunnel. 250 tunneler. Den første bro. 250 broer. Banens stigning bliver større efterhånden, som vi nærmer os Elbrusbjergene. Vi befinder os nu umiddelbart foran den største stigning på den transiranske bane. Igennem Elbrusbjergene føres linjen op til en højde af 2100 meter over havet. Sådan går banen her. Helt nede i bunden af dalen begynder klatreturen. Banen går i 3 etager, eller ramper, som det hedder i det tekniske sprog. Det er den eneste måde at komme til værs på. Her er vi på underste rampe. Sådan ser det ud fra oven. Der er langt igen, inden toget når helt op. Det er midterste rampe. Her kører toget i modsat retning, og linjen har hele tiden den højeste stigning, en bane kan have, 28 meter for hver kilometer. Nu er toget allerede kommet godt til værs. Øverste rampe. Nu kører vi igen mod syd, den vej vi skulle. Her ser vi igen toget fra oven. Nu er stigningen næsten overstået. Og øverst oppe ender denne bugtede rejse med et stort 8-tal. Måske det eneste sted i verden, hvor man har måttet bygge en bane på den måde. Og her er klatreturen så endelig overstået. Fra bjergene går det nedad. Syd for Elbrusbjergene gør vi holdt. De store engelske bjerglokomotiver erstattes med svenske maskiner. Med nyt lokomotivspænd fortgår turen videre mod syd, mod Teheran. Den brændende sol og det brændende sand skred karavanernes langsomme tog fra nord og til syd i det vældige land. Men toget skriger i kurver og viner, hvor trætte kameler med tyngende åg drog sindige frem med værdige miner. Gribende skreg over staklernes liv, hvis kamel eller driver gav tabt. Rejsen lå i et stort perspektiv, og de kendte det knapt. Men skinner og hjul og stempler af stål flænger i tu orientens ro. Og hvor man så er man nær ved sit mål. Gør længderne korte, bød Reza Shah. Og ind gennem tunnel og hen over bro tager rejsen på tværs kun en dag plus en dag. Nu kører vi ind på Teheran banegård. – 400 kilometer syd for det Kaspiske Hav.
Men vi har ikke tid til at standse. Vi fortsætter straks sydpå med motortog. Ørken bliver som nord for Teheran. Man kan køre lange strækninger, uden at møde andet end en enlig kamelkaravane. Men man kan køre. Nu kører vi igen med damptog. Tunnelerne følger lige efter hinanden. Af 150 km bane er 80 km tunnel. Danskere og svensker har bygget banen. Danske lyntog. Svenske damptog. Fra nord til syd, en duerne lyd. Toget skifter fra tunnel til bro, for tegn fra en nikkende semafor. Det lysner, det mørkner. Bjerget og ørkner. Landskabet kaster forbi. Banen er fri.